Tak. Kære landsmøde, kære Lars, jeg vil gerne bruge mit indlæg til både at rose og rise en smule. Jeg vil gerne rose regeringen for det modige initiativ I tog, da I besluttede at flytte statslige arbejdspladser ud i landet. Det er nok det største skridt, der er taget i rigtig mange år for at bringe lidt balance tilbage. Et initiativ, som vi er taknemmelige for i Sønderborg, og som både har økonomisk virkning, men også stor psykologisk betydning. Ligeledes er beslutningen om at give 10 områder lempelige vilkår i forhold til planloven fantastisk. Vi har allerede sammen med Linak og Danfossfonden etableret et udviklingsselskab med en startkapital på 24 millioner, der skal udvikle Nordals de kommende år, og det bliver med en milliardinvestering. Super tiltag, der for os betyder nye arbejdspladser og udvikling. Tak for det. Det var derfor rigtig ærgerligt, at der er opstået så meget polemik om politiskolen. Personligt har jeg hele tiden fornemmet, at den vil komme til Herning. Hernings borgmester Lars Krarup var tidligt ude, og mens Sønderborgs forslag faktisk kom et år tidligere. Der er lavet et stort stykke arbejde fra Hernings side, og jeg er sikker på, at der også er lavet det nødvendige politiske benarbejde. Jeg tror ikke på alle de konspirationsteorier, der florerer, men mere om politisk håndværk. Vi var mange, der derfor var overraskede, da man ville se på eksisterende bygningsmasse rundt om i Jylland. Var det en reel mulighed, eller var det et Dansk Folkeparti-krav, som man lå under for? I vores kommune gik vi i gang med at bringe kasernen i spil, og der er holdt mange møder og fremsendt gode forslag. Ifølge vores borgmester er der brugt 490.000 kroner på arbejdet, de fleste interne timer, men alligevel. Alt sammen, fordi vi troede, der var en reel mulighed. Den oplevede virkelighed, det er folks virkelighed. Og den oplevede virkelighed i mange kommuner er, at der var tale om en pseudoproces. Og det er ærgerligt, fordi jeg tror, der er rigtig mange, der har forståelse for, at skolen godt kunne ligge eller havne i Herning. Havde man meldt det ud sammen med udflytningen af de andre statslige arbejdspladser, så er jeg sikker på, at der ikke havde lyttet kritik, og jeg begriber ikke, at I ikke benyttede jer af den mulighed. Nu får en ellers god sag modvind alle steder, og den skygger over regeringens mange gode initiativer og skaber kun surhed og følelser af en fordækt proces. I Sønderborg sidder vi noget skuffede og forundrede tilbage. Jeg kunne godt tænke mig, at sheriffen gav os en god forklaring med hjem. Husk, man skal kunne forklare det for at kunne forsvare det. Og vi synes faktisk, at processen indtil nu har været lidt rodet. Afslutningsvis en lille historie fra det virkelige liv. Min gamle 85-årige mor skulle have 20.000 kroner i kontanter i banken til sin fødselsdagsfest. Hun bestilte dem dagen i forvejen, og bankassistenten spurgte noget overraskende, hvad hun skulle bruge dem til. Det kunne min gamle mor nu ikke rigtig se komme hende ved, men hun fik at vide, at det skulle man spørge om på grund af hvidvaskningsloven. Så ingen begrundelse, ingen penge. Er vi i vores iver nået dertil, at gamle 85-årige damer skal udspørges i banken som 13-årige, når de vil hæve deres penge? Det må og skal vi kunne gøre bedre. Tak for ordet.